Det er mig. Jeg er virkelig ked af det hele. Jeg føler bare, at jeg er 100% mig selv med dig. Jeg glemmer alt andet. Jeg havde aldrig nogensinde troet, at det skulle blive anderledes. Når jeg tænker tilbage, kan jeg jo godt se, at det alt sammen bare var noget, der foregik op i mit hoved. Alle de øjeblikke, hvor jeg bare havde lyst til at være dig og mig og stoppe tiden. Sætte hele verden på pause. Der var du allerede på vej videre. Det er lige meget, hvor mange gange jeg har prøvet at tænke og tolke dine ord. Og virkelig overbevise mig selv om, at du havde det på samme måde. Så tænker du ikke sådan på mig. Jeg vil bare gerne tilbage til der, hvor vores venskab var. Jeg håber ikke, jeg har ødelagt det hele. Har jeg det?